Hej, Niels fra High Detailing. Hvis man har fået købt sig en bil, som er virkelig snavset, og man ikke lige synes, man vil bruge pengene på en klargøring hos os eller et andet sted, så vil vi gerne vise, hvordan man selv kan gøre lidt med produkter, hvordan man bruger produkterne osv. Vi har fået en bil ind, som er virkelig trænger til det, og helt perfekt til den her demonstration. Så se her, hvordan man gør. Det her er en bil, man burde pille sæderne ud af for at komme i bund. Den er ikke særlig lækker. Og vi åbner til frontklappen og lige se her. Pletter på bagsæderne også. Sæderne er blevet pillet ud. Og det tror jeg sagtens, der kan betale sig rent tidsmæssigt. Og ikke mindst kvaliteten af arbejdet. Det skal laves. Hold da op. Det er ikke videre lækkert det her. Så skal vi til i gang. Vi starter med at lave en grov støvsugning. Bagefter så blæser vi hele kabinen af med Tornado Gun. Håber det kan tage det. Altså har vi lavasten også, og vi har sådan gummibørster, som også er rigtig god til at rive hårene ud af stoffet. Og det er bare støvsuge, børst, Tornado Gun. Det er forskelligt, hvad der virker. Der er så stor forskel på de her tæpper, der nu er i bilerne, om hvad der egentlig virker. Det her er en forholdsvis tynd filt, så det er en af de nemme. De tyske biler er også meget nemme. Det er en rigtig god kvalitet. Mange af de franske biler er forfærdelige. Der sætter alting sig simpelthen ned i stoffet, og det er ikke til at få op. Men jeg tror det her det kommer til at gå rimelig godt. Vi prøver at se. How about new, you crazy Dutch bastard? Og vi skal nu i gang med at gå i dybden. Der har vi nogle forskellige muligheder. Vi har labesten her. Holder næsten evig. Bare skrab. Støvsug samtidig. Pas på ikke at komme på sådan noget plastik her. Det vil blive ridset og rigtig træls at se på. Vi har en gummi her. Nu er den her ret slidt. Den er for eksempel bedre herinde. Men den bliver meget hurtigt slidt. Vi har også Tornado Gun. Her uden væske i. Noget mere handy end den her over. Der har vi en sæbeblanding i. Og den slutter vi af med for at få renset gulvtæppet igennem til allersidst. Lige med hensyn til støvsugning, der kan man også få alle mulige mundstykker til bil og sådan noget. Men den her almindelige mundstykke her, der ofte følger med, det er klart den bedste. Selve det runde hoved her, nu kan jeg ikke lige pille den af med en hånd, tror jeg ikke. Men behold endelig den her på.
eller sætte den på. Og en kraftig støvsuger er ikke bedre til at støvsuge bunden i bilen end en ganske almindelig støvsuger. Fordi at hvis ikke du får skidtet op, så er det simpelthen fordi, at det sidder i spænd ned i de her fibre her. Så hjælper ekstra sugestyrke altså ikke. Og så skal vi have gang i det her. Og det er jo netop det, vi skal med de her hundehår. Vi prøver. Så er vi nået til, at vi skal have noget sæbe i. Vi skal have det renset. Vi har fået hårene ud. I hvert fald langt størstedelen. Vi kører med APC. Carpro. Multi-X her. Cirka 1-10. Og så skal vi ned og have fjernet de her mudderbelægninger. Det kommer til at støve lidt, så her er det en god idé med en støvmask. Jeg vil i hvert fald tage det værste af det. Vi prøver lige at give det lidt her. Så skal vi have det suget op igen. Her bruger vi en tæpperenser, hvor vi har pillet mundstykket af, og så suger vi bare. Nu hvor vi har den luksus, at sæderne er pillet ud, så renser vi dem selvfølgelig her, inden vi sætter dem ind i bilen igen. Igen med Tornado Gun. De er ikke så slemme, så det gør vi på den måde. Her har vi bagsædet her. Der skal vi have tæpperenseren på.
Husk nu det hele. Selv hernede er der hår, snavs, kommer ind alle veje. Så er vi kommet til plastik, instrumentbræt. Vi skal ind og have fjernet snavs alle de her steder. Hvis vi bare kører en klud på med et produkt, så kommer vi ikke ind i alle de her riller, samlinger. Så der er lidt forskellige metoder til det. En pensel, ligesom med bilvask og alt det andet. Alt til bil. Plastikkap, så vi ikke får ridset. En neglebørste. Nu er det her hård plastik, og den kan være god til at komme ind og komme helt i bund i det her, hvor der er struktur i. Så har vi sådan nogle små pinde her med noget skumgummi på, lavet til detailing også. Det kunne være til sådan noget her. Også rigtig rar her. Viser lige her på dørsiden. Så her bruger vi Sonax Plastic Cleaner. Et godt produkt. Der er lidt beskyttelse i. Den er antistatisk, UV-beskyttende. Har en god duft. Det er selvfølgelig individuelt, hvad man lige til. Ikke alt for kraftig. Men sprøjter simpelthen bare lige lidt på. Man kan også nøjes med bare at sprøjte på pelsen, hvis man er bange for det. Og så skal det ellers bare masseres ind. Hernede, hvor fødderne, skoene en gang imellem har ramt med noget snavs, så sidder det ikke så godt fast. Så skal vi have tørret af. Og så har vi lige noget trykluft her. Produkt, vi har brugt her, Plastic Cleaneren, er næsten uden glans. Den giver stort set ingenting. Så den er super på helt nye biler. Så. Sådan kan man gøre det.
Tricket bag at pudse ruder, det er 2 klude eller en til at skrubbe rudepussen ind med, og en til at buffe efter med, indtil det er helt væk. Hvilken ruderens du bruger, har ikke så meget at sige. Vi bruger Carpro Eraser, og vi sprøjter lidt på den her. Det er faktisk en sæksvamp, men den er stadigvæk meget blød, men stadigvæk mere aggressiv end en mikrofiberklud eller en glasklud. Og der skal bare skrubbes rigtig godt. Men man får ikke ridset ruden alligevel. Så tager vi vores tørre mikrofiberklud, tager efter. Det er altså godt, så man nu kan nå det med venstre hånd, det her. Når man er færdig, så går man ud og pudser den på den anden side. For at kontrollere, så kan man tage en lille lampe på den anden side. Og så kan man se det, ellers kan det være svært at se, om man har fået det hele væk. Nu er ruden ikke pudset udvendigt her endnu, men det er i hvert fald fremgangsmetoden. Og klistermærker af ruderne her, det er jo bare at tage et barberblad, og så er det det. Men her ved bagruden, der har vi de her varmetråde, og så er de her barberblade no go. Så vi skal have det varmet op. Det gør vi med varmeblæser. Samme herover. Pudsruden. Så skal der egentlig bare samles. Det hele her er renset. Ikke helt tør endnu det hele. Derfor kan vi godt sætte det ind. Så er bilen helt færdig indeni. Vi har fået den samlet færdig. Vi mangler lige, inden vi går videre til polering, så skal vi lige have poleret falserne. Sådan en som den der kan vi også polere. Noget af det hvide trim, hvis det har lidt ridser. Enkelte steder skal vi lige over. Den sorte herop. Den skal også lige have en lille tur.
Som sagt, så er sæderne ikke helt tørre endnu. Tæt på. Dem der, de er bare, ja, de er ridset. Der er ikke så meget at gøre. Flere dørsiden er stadig ridset, men sådan er det. I det mindste så kan man køre en tur i den nu. Så nåede vi til vejs ende med den anden video ud af 3. Den her med den indvendige rengøring. I hvert fald, hvordan man kan gøre for at komme til bunds. Næste video bliver omkring noget polering, noget coating, noget lakbeskyttelse. Igen, bilen er min egen. Det er ikke en kundebil. Jeg vil ikke fremstille nogle af mine kunder på den måde. Jeg håber, I vil se med i den næste video. Hej!